Så jeg er hjemme igen. Klokken 2 nu, jeg fik smidt de ting ud. Det der rustfri stålbestik. Og en gammel oversavlet hovedpund. 15 kroner slik der, lad os prøve at gemme det til torsdag. Torsdag aften. Fordi der kommer førtidspension fredag morgen. Og så kan vi så vi kan spise lidt slik. Torsdag aften vågner op, og så er der penge på konto. Og det er fredag og weekend. Så nu skal lige ind ad døren. Så kan også vente til i morgen med at åbne mere cola. Der er både onsdag og torsdag. Så der er lidt mere styr på de ting nu. Jeg kan godt have min taske her, som den plejer at stå. Så jeg synes, vi skal stoppe på det. Stop på det. Og med os så bare hygge. Så der er fem poser dernede med sådan 4 plastikkasser. Så vi kan godt lave 3-4 poser mere. Put ned i kæveren. Men ikke nu. Så lad os så gå sådan lidt i sengagtigt. Altså hoppe under den dyne, der er lidt tid, klokken kun 2. Så lad os lige vente på det, for det kan godt være, at vi skulle lave varm mad også. Kan ikke gå seng klokken 3. Så nu kommer vi i bad. Så fik smidt de der ting ud og en pose affald, så der er kommet mange par kilo mindre ting. Så lad os lige oplade, den begyndte at blinke, jeg tror der vil være lidt tørt på strøm. Men jeg skal se, jeg kan ikke stå. Jeg er nødt til at sætte mig ned, jeg kan ikke stå og gøre sådan noget. Jeg skal også lige skifte. Jeg er ikke færdig med at komme ind og døgne nu. Sæt klokken 2:30. Må lige vente et par timer mere. Det er sådan en LED-forlygte, man oplader med USB. Det er så den her, der ikke har strøm på.
Så oplader den, så tror jeg, den stopper med at blinke. Der er sådan en lille lithiumbatteri. Oplader det andet batteri også her. Det holder kun 5 timer der. Så det kan man altså ikke bruge til at have sendt hele dagen. Det er snit, man tænder en gang mellem 5 minutter. 5-10 minutter. Fordi den tømmer sådan en hel powerbank her på 3-4 timer, ved den tømmer sådan en. Så vi ikke spise færdigt. Vi skal også lige videre til næste dag. Her står et, der tør sig til, at jeg kan gå og falde nogen. Ikke færdigt. Lad os prøve det her. Gennem det her til torsdag aften. Det er 20 kroner på mit, lidt over 20 på mit kort. Fik ikke spist færdig her. Meget lidt onsdag og torsdag. Det var jo dumt. Jeg havde ikke tænkt på at tage den hoved på. Så varme på der. Og varme her. Så indtil jeg kan bare gerne i seng, men klokken er kun 1:15. Nok 2. Ikke der. Vi går og snakker og spiser. Så det står det jo. Så det er et godt tidspunkt at bestille en masse varer hjem nu, men venter lige et par dage i spillet, fordi jeg lige kommer ind ad døren. Også optaget af 2 timer snart. Det er 1063. Snart det er 1100, det når jeg nok, men om jeg spiller videre, tror jeg ikke, jeg kan. Jeg har spillet det, jeg må lave noget andet. Ja, altså, jeg er ikke helt færdig. Der er hele tiden et eller andet, jeg lige skal lave det. Jeg fik sat de der 23 forskellige planter, og de fik også, skal jeg bruge 23 steder med står med lager. Man behøver sikkert noget lager til de kasser der. Men der har jeg til de der, til alle ting, jeg har et lille lager. Har jeg på hylderne.
startede den her video snart 2 timer siden. 12:30 så. Så jeg kan lave 2 kasser til det her, men ikke, jeg gider ikke med det. Det her skal altså også ned i en eller anden taske og hiver den her ladning her. Det er også god hovedpude der. Men nu lige kigge på et eller andet der.